Hey YouTube, vi laver vores første video her på GamerGuides.dk. Sig hej. Hej, og vi vil spille noget DC Universe. Det bliver nok kun, hvor vi laver vores figurer. Ja, fordi hvis vi skal tage træningen igen, eller hvis vi starter på træningen, og vi er simpelthen færdige, så bliver det lort. Jeg æder nogle nudler i dagens anledning. Men skal nok ikke godt, de kan høre mig smaske. Ja, men har du åbnet spillet? Ja, jeg plukker lige Create, og min mus lægger lidt. Lol. Det er YouTubes problem. Jeg lægger overhovedet ikke. Det er fordi, jeg optager med webs. Det er dit Jeg problem. ved godt, der er en... jeg havde sådan nogle små Og vi valgte at være Hero og Batman, ikke? Som... Grunden til, at vi siger Batman, er fordi, man skal vælge en til mentor. En cement. Ens mentale problemer. Jeg skal vælge sin mentale. Altså slet ikke, fordi vi har noget mod. Hvad skal jeg være? Skal jeg være komisk? Det bestemt. Det fatter jeg ikke noget af. Eller faktisk fatter jeg ret meget om det at spille. Den vil jeg altid, når jeg gider koncentrere mig om at leve min figur. Selvom jeg faktisk... Det er mest panser og udseende, jeg går op i. Jeg tager med healing revive your lives. Ja. Alt det der pis der, man kan med. Ja, det. Ja, vi kan godt det. Altså, nu skal vi måske ikke lige forklare, hvad spillet går ud på. Jo, det gør du, for det overgår jeg ikke. Jeg er for træt. Jeg spiller går ud på, at man kan flyve rundt i Gotham City Metropolis. Supermans by. Ja. Man behøver ikke at flyve, man kan også vælge akrobatik eller super speed som sit movement. Og så skal man klare missioner og alt muligt. Træningen, den er elendig, hvis du spørger. Jeg hader den. DC's version af, hvad det nu det hedder? World of Warcraft. Ja. Det det hedder. Hvad skal jeg have? Kimbo pistol? Det bestemmer du. Jeg vil have blad. Skulle vi ikke? Ja, det må du godt. Custom. Nej, det er sådan, jeg vil være. Jeg skal have nogle våben. Jeg kan ikke beslutte mig for, hvad en våben skal være. Jeg kan ikke bestemme mig for... Nej. Hvis du vælger skytte, så vælger jeg nærkamp. Det har jeg valgt. Det kan jeg ikke huske. Face. Jeg skal have et pisseflot fjes. Jeg skal godt lide, når folk lige har det. Det ser dejligt ud. Jeg vil være sådan en krystalmand. Okay. Og Daniel, nu skal du lade mig skræmme vores seere væk, inden de overhovedet noget at se på os, okay? Vi er lidt mærkelige. Jo, det mener vi meget. Fucking, og han er vist. 10 FPS. Fuck. Det skal være, at du skal nok til næste video skal det være, at du skal have noget mere plads. Nej, det er noget med... Vent, hvis filmen bliver alt for dårlig, så tager vi den op. Ja. Så det behøver vi faktisk ikke at snakke om. Nej, vi snakker bare om ja, skal vi ikke fortælle lidt om os selv? Nej, ikke for meget. Vi kan fortælle lige grundlæggende, hvem vi er. Ja. Vi hedder Daniel og Alexander. Jeg hedder Daniel. Det er mig, der er Alexander, fordi det er et sejt navn, mand. Han må ikke hedde det. Skal jeg være en eller anden nørd? What? Ja. Ej. Du må godt være den nørdede af os. Jeg har en idé. Jeg kan bare ikke beslutte mig for, hvordan jeg skal se ud. Og du skal huske at fortælle folk undervejs, hvad det er, du laver. Ja, det er om man kan for eksempel blive en ulv. Eller en tiger, eller... Det er awesomeness. Eller en reptil. Eller en cyborg. Eller en robot. Eller en sur. Og nu begynder han bare at plapre løs. Eller wise. Eller youthful. Eller human skin. Så den her. Jeg skal nemlig være en ond businessman. Det lyder fedt. Jeg skal være sådan en klam riddergud. Kommer slet ikke til at passe sammen. Men, what the fuck? Det er det, der er det fede ved det, Daniel. Det er det fede ved det.
Hvad skal jeg have på min ryg? Skal du have en mærke? Jeg får lyst til at have vinger på. Så have vinger på. Det skal jeg sgu da også. Ja, mand, nu er jeg lækker. Nu skal jeg bare lave på min farve. Jeg kan ikke holde de der startfarver ud. Nå, den der, den må mørke sådan en. Jeg kan godt lide at have mørke farver. Det synes jeg bare er fedt. Og fedt. Jeg skal være en ond businessman. Og business sko. Så har jeg kun business på. Hvordan kan man lave en grå hvad? farve? Jeg er lidt længere end dig i creation, kan jeg høre. Jeg vil lave min farve. Jeg skal have sådan en sort jagt. Og vi har spillet det her spil meget, så vi forstår meget af det. Nu begynder min mus at føle som om den styrer sig selv. Nej, den ligger bare lidt. Og skriv en kommentar, hvis I magter det. For kommentarer, de er dejlige. Ja. Skriv en kommentar, hvis I magter det. Og så ikke gør det godt at lide. Han kan godt lide at kommandere. Og han kan også godt lide at lyde som om han har fået noget gæld i halsen. Og nu skræmmer han alle vores subs væk. Det er fint. Stop det egentlig. Okay, så har jeg lavet min own business, man. Nej, jeg kan på caps lock nu. Ej, har du allerede lavet ham? Ja. Evil. Okay, nu kan jeg ikke huske, hvad man står til business. Det kan jeg heller ikke. Okay, det er bare en ny. Og vi er ikke så gode til engelsk, så. Fuck dig, jeg vil have det navn. Kan jeg ikke? Hvad siger den der lille flamme ting? Man kalder en computer, eller man kalder et spil. Business. Så siger jeg ikke må hedde det, jeg vil. Og det gør mig sur. Endelig. Jeg ser nice ud i YouTube. Og så skal vi i gang med den pisse lange, kedelige training. Business. Man. Evil businessman. Dal, hvor lang tid har vi optaget i? Jeg har så ikke kigget, men nu er jeg i hvert fald nået til training, så nu tror jeg, vi skal stoppe snart. Nej, jeg synes... Eller... Ja, lad os bare gøre det. Du skal lige blive færdig, så kan vi lige vise. Det der. Jeg kan lige... Jeg er færdig. Jeg render rundt og små ting i startrummet. Er du også? Ved I hvad, så tror jeg, vi stopper i YouTube. Håber I nåede videoen, og... Vi ved godt, det var en lidt kort en måske, men... Så vil vi til gengæld snart uploade trainingen. Eller lave... Jeg har så ikke fattet helt, hvad... Hold kæft, han ser mærkelig ud. Lol. Nå, men ja. Tror du, hvad det? Hvordan er det nu, man går ud på Windows? Det skal jeg lige vide. Escape og så exit game. Okay, vi ses. Vi skal lige... Hej! Sig hej. Hej.